Jeg har problemstillingen. Hvordan kan og vil velfærdsstaten forsørge det stigende antal af ældre i samfundet? Andelen af ældre i forhold til andelen af befolkningen i den erhvervsaktive alder 20-59 vil ændre sig markant i de kommende årtier. Frem til år 2050 vil gruppen af de 20-59-årige falde med 17%, mens gruppen over de 59-årige vil stige med 43%. Det er altså næsten en fordobling, og det vil sige, at 100 erhvervsaktive startede med at forsørge 36, men i 2050 vil de forsørge 62. Udgifterne til folkepensionens grundbeløb og til pleje og sundhed af de ældre vil altså vokse. Men burde det egentlig være et problem? Fordi samtidig vil en almindelig vækst og velstandsstigning betyde, at Danmark vil være dobbelt så rig i 2060 end i dag. Og dermed er den gennemsnitlige husstandsindkomst også fordoblet. På baggrund af det vil det være muligt at øge skatten med 6-8% for at forsørge de ældre. Men hvis skatterne på indkomst stiger, så er det også muligt, at mange folk hellere vil holde fri end arbejde mere. En løsning på denne voksende ældrebyrde kunne være, at folk skal gøre deres uddannelse færdigere på kortere tid og ud at arbejde. Tilbagetrækningsalderen skal sættes op. Den er nu på 61, så hvis den bliver sat op til 65 i stedet for. Og folkepensionen skal målrettes til dem, som kun har behov for det. Hvis vi vil bevare vores nuværende tilbagetrækningsalder på 61, kunne man alternativt arbejde på timer mere om ugen i gennemsnit. Derudover kan man også nedsætte arbejdstider, så de ældre stadig kan arbejde dog mindre. På den måde så bliver de på arbejdsmarkedet, og vil ikke længere være en udgift for velfærdsstaten.